Velkommen i vor grønste skov, blandt grøftens brombæranker. O, det er godt at slikke så igen på disse banker. Her rækker lysten solskins kort, blandt grøftens bær står øde. Alliens dimme blejer bort, men lillings tanker døde. Nå Helga, det er jo dig, der har skulle arrangere det her årsmøde. Hvordan har du det lige efter det er slut? Jeg har det rigtig godt. Jeg vil sige, at der er flere, der har hjulpet mig. Jeg er rigtig glad. Jeg synes, at det var dejligt, at der var så mange, der deltog. Jeg synes, det var dejligt, at der var mange, der ville stille op. Der var mange, der kom med gode spørgsmål, og jeg er kun glad. Og hvordan med, var der god debat her på mødet? Eller? Det synes jeg, det var. Og det er jo både under selve debatten, men det er jo også i frokostpausen og i kaffepausen. Det skal man ikke underkende, at når økologer kommer sammen, så får de udviklet rigtig mange gode ting. Ja, det kunne man i hvert fald høre i kaffepausen. Så var der jo valg til formandsposten og til bestyrelsen i det hele taget. Hvordan forløb det? Jamen, det forløb godt. Jeg kan se, at vi skal sætte lidt mere tid af til det, fordi det tager lidt tid, der er kampvalg, og det er jo positivt, der er flere, der vil stille op, og de skal have tid til at præsentere sig. Og det er måske lige det, vi skulle have givet mere luft til i dag, kan jeg sige. Så de tilbagemeldinger, du har hørt fra deltagerne her på afslutningen af mødet, hvordan har det lyttet? Jamen, jeg har ikke fået noget brok endnu. Jeg synes, folk har virket glade og har udtrykt også tilfredshed, og det er jeg jo selvfølgelig meget glad for. Det er økologernes møde, de skal komme, og de skal forme politikken, og de skal vælge de politikere, de vil have, og de skal sende de signaler til omverdenen, at det her er en god driftsform. Det vil vi gerne.